For kreativ følmænd er vi super opfindsomme, og det har vi på sidste også været i deres løsning af den her opgave, som hedder Nye Horisonter. Jeg vil rigtig gerne lige afsløre, at det jeg bruger som værktøj er den her gummisparkel. Det er skægt at male med. Prøv, hvis du ikke har prøvet før, at lege med sådan en, så prøv at lege med sådan en. Det er meget stor forskel i at bruge de traditionelle kunstnersparkler, som er meget stive i det, i forhold til sådan en gummisparkel. Lad mig også vise dig en masse af mine super kreative kursister og deres løsning. Blandt andet går flere ud i at bruge dejskrammer som alternativ. Det handler altid om ikke at lade sig bremse af de materialer, man måske har eller ikke har. Så sådan en dejskrammer her kan man sagtens bruge. Her har jeg to helt forskellige. Den ene er meget blød i det. Den anden er mere stiv i det. Så alt hvad der er sådan lidt stift, bøjet, men blødt i det, kan du bruge. Du kan selvfølgelig også til bare at vælge noget, der er hårdt. Du kan også prøve at male med sådan en som den her. Der har vi nogle andre øvelser inde på maleskolen, der går på den. Eller finde en lineal frem. Prøv at male med den, eller male med sådan en slags gummispartel her. Endelig så er der også sådan en som den her, som er en bilrudeskraber, tror jeg, der er. Kom til en kæmpe sammenpakke. Du kan også bruge et kreditkort. Og du kan bruge kiler, som følger med til malerien. Det er meget mere stift end de andre ting, jeg har vist dig her. Prøv at skrue på kreativiteten. Prøv at vælge nogle forskellige ting. Alle de fotos, du har set her, er af kreative akrylmalere. Og tro mig, der er opfundet mange skægmetoder. Hvis man ikke sidder inde med det værktøj, der er foreslået i mine øvelser, jamen, så er det bare at skrue for fantasien og give en gas med det, man nu har, der ligner. Og jeg kommer også med masser af forslag til, hvad man ellers kan bruge, hvis man ikke lige har de materialer, jeg bruger, når jeg underviser. Jeg håber, du synes, det var rigtig fedt at se kursisternes eksempel her. Skriv gerne en hilsen til dem under, i kommentarfeltet herunder. Det vil være rigtig, rigtig dejligt. Og du kan se flere af kursisternes malerier inde på siden kreativeakrylmaling.dk Nye Horisonter. Jeg håber at se dig derinde. Og jeg håber, du bliver inspireret til at komme i gang med en gummispartel i dag.